Stengade 40, det er et sted for hjemløse, hvor de kan få noget mad og noget drikke og et bad og noget tøj og hjælp til kontakt til de sociale myndigheder. Det er et fristed for hjemløse og narkomaner og alkoholikere og altså misbrugere generelt. Stengade 40, det er en varmestue og en natcafé, som startede i 93, og i 95 så fik vi natcaféen til, vi søgte Socialministeriet om at få penge til et nødovernatningssted, fordi der var så mange hjemløse, som vi ikke kunne henvise til herbergerne. Da jeg startede i sin tid, der var det stofmisbrugere, meget hårdt belastede stofmisbrugere og alkoholikere, sindslidende, som ikke var i behandling. Og så har det hen over tiden været somaliere, og i dag der er det østeuropæere og vestafrikanere fortrinsvis. Det er selvfølgelig hjemløse, men mange af dem har et alkoholmisbrug, og der er psykisk syge imellem, og ja, der kommer en masse udlændinge. Ikke så mange kvinder, mange mænd. Lige præcis. Det her sted kan være med til at gøre en forskel. Mange af de mennesker, der kommer her, de har ikke nogen penge, de har ikke noget at leve af. Og det vi gør, vi sætter ind der, hvor behovet er. Og eksempelvis her, der er det med noget mad. Fordi mange af dem vil ikke få noget at spise, hvis ikke de kunne komme og få et gratis måltid. Jeg vil sige, tidligere var det sådan, at der havde vi meget rådgivningsarbejde. Det er der ikke så meget af i dag, fordi de mennesker, som kommer, er ikke berettiget til nogen hjælp fra det danske samfund. Jamen, mange har bare brug for at snakke, men det kan også være praktiske sager, man kan lave for dem. Og de tilbud, vi nu har, synes jeg, de fleste af dem er glade for, men vi kan også lave ting ud af huset med dem, kolonier og sådan nogle ting, og det er indtryk, at de er rigtig glade. Jeg er jo ikke venner med nogen af dem, men det er jo et professionelt forhold, kan man sige, forstået på den måde, at det er mig, der bestemmer, hvor det skal dreje sig ind af. Det er en relation på en eller anden måde, men alligevel synes jeg, der er meget kærlighed, det er forkert at sige det sådan, men der er meget sådan, der er varme, synes jeg. Jamen altså det der med, at man er med til at give det fornødne, altså det er helt basale, altså det vi andre sådan tager for givet, at det at få et bad, og det at få noget rent tøj, og det at få noget mad, og altså jeg synes, at det er ikke fordi det, altså jeg oplever sådan set ikke som sådan, at det rykker folk, og det tror jeg heller ikke, det er heller ikke det, vi er her for. Men det er for at give dem et fristed, hvor de kan få lov til at være den de er. De kan komme som de er, og de går som de er, og hvis de gerne vil ændre sig, og vil have hjælp til at ændre sig, så kan man også det.